gør blandt andet, at folk undervurderer behovet for at have en økonomisk reserve til de mange uventede begivenheder, der kan indtræffe. Tro på mønstergentagelse kan også betragtes som en variant af selvovervurdering. Mennesker er fødte empirikere. Det er et fint udtryk for, at vi først og fremmest lærer af erfaring. Brændt barn skyr ilden, siger et gammelt ordsprog. Det er et eksempel på at lære af erfaring. Men ofte får denne læring af erfaringer folk til at tro på sammenhænge, der er rene tilfældigheder. Det er på den måde overtro opstår. Man søger sammenhænge overalt. Det er en af årsagerne til tro på astrologi og tro overhovedet. Vi har svært ved at acceptere, hvor lidt vi egentlig ved. Så hellere tro på, at sorte katte betyder uheld. Mange mennesker tror, at de kan forudsige aktiekurser ved at se på fortidige mønstre. De tror for eksempel, at der efter et stort aktiekursfald vil komme en aktiekursstigning, fordi markedet overreagerer. En sådan tro på, at man kan forudse fremtiden ved at se på fortidens mønstre, er farlig. Det er bedst for din formue, hvis du ikke tror på, at du har evner til at forudsige aktiekurserne. Manglende viljestyrke. Vi bestemmer os til at lægge penge til side, men får det ikke gjort. Vi bestemmer os til at tabe os, men får det ikke gjort. Vi bestemmer os til at holde op med at ryge, men får det ikke gjort. Det kan være svært at ændre på sin viljestyrke, men man kan gøre noget for at gøre det vanskeligere for os at falde i. En simpel regel om ikke at have alkohol i huset af hensyn til gæster, gør det lettere at holde sig på vandvognen. En simpel regel om ikke at have kreditkort af nogen art, gør det lettere at styre forbruget, osv. Prokrastination er et fint ord for at udskyde at gøre ting. Vi har en tendens til at udskyde ubehagelige ting og at blive ved med det. En beskeden ting, som vi ikke gider gøre, kan blive udskudt i årevis. Omkostningerne herved, både i form af penge, bekymringer og tid, kan være høje. De fleste lider af denne fejl på et eller andet område. For nogle er det tandlægebesøget, der bliver udskudt måned efter måned. For andre er det takkebrevet og aflevering af biblioteksbøger. Og for andre er det tjek af pensionsordninger eller forsikringer. Mange ikke-troende folkekirkemedlemmer planlægger at melde sig ud af folkekirken og spare kirkeskatten uden nogensinde at gøre det. De betaler måske 3.000 kroner om året i kirkeskat et helt liv. De penge kunne de have sparet ved at bruge en halv time på at få meldt sig ud. Nogle ting står på to-do-listen i mange år. Hver uge planlægger man at gøre det i næste uge, og den samme plan lægger man så i næste uge. Så ting, der kan gøres på 1 time, bliver udskudt i mange år. Over for sig selv bruger man typisk undskyldningen, at man vil være sikker på at træffe den rigtige beslutning, og derfor skal der bruges tid på den. Men ofte er det vigtigere at gøre noget nogenlunde rigtigt nu, end at gøre det perfekt på et meget senere tidspunkt. 4 typer. Hvem ligner du mest? Set med vore øjne falder en stor del af danskerne i 4 hovedgrupper, for så vidt angår deres indstilling til og viden om økonomi. Du bør tænke lidt over, hvilken kategori du passer bedst ind i. De 4 kategorier er: de økonomisk uinteresserede, personer med husmorfornuft, de let misundelige, de selvglade amatører. Den økonomisk uinteresserede. Du mangler meget ofte penge sidst på måneden. Du beskriver dig selv som værende uinteresseret i økonomi og som lidt af et rodehoved. Dine omgivelser vil nok beskrive dig med lidt andre ord. De mener, du har en ryggrad som en regnorm og mindre selvopholdelsesdrift end et normalt begavet egern, der godt kan finde ud af at gemme forråd til vinteren. Du tror, du er uinteresseret i penge. Sandheden er, at du aldrig har nogen penge, fordi du elsker at bruge penge. Du bruger penge, så snart du har dem, og nogle gange før du har dem. Du må ofte betale overtræksrenter og gebyrer på grund af for sen betaling af regninger, og du må udskyde bilreparationer og tandlægebesøg på grund af pengemangel.
To keep listening to this audiobook, I've left you a link in the description so you can do it, at no cost thanks to Audible's 30-day free trial.